Hej og velkommen til Susannes. I denne her video vil jeg vise, hvordan man laver den her søde lille evighedskalender. Kalenderen er bygget op af to firkanter med tal på. Så er der tre stænger med måneder på. Og så er der selve kassen her. Så det er det, jeg skal vise jer, hvordan man laver. Hvis vi lige starter med at tage denne her væk igen. Hvad var det? Det var den 12. i dag. Så. Lægger jeg lige herover til siden. Sådan. Så skal vi bruge lidt forskellige ting. Vi skal bruge noget saks, noget skæremaskine, noget lim. Så skal vi bruge en bone folder. Vi skal måske bruge en strikkepind til vores blomster. Det kommer jeg tilbage til. Så skal vi bruge nogle bogstaver, og det er små bogstaver, jeg har valgt at bruge. Og jeg har valgt at bruge en dej fra Marianne, som hedder CR1417. Jeg ved ikke, om den kan fås mere, men det er den, jeg bruger. Så skal vi bruge nogle tal. Der bruger jeg også en Marianne dej, og den hedder CUL1347. Men lige væk med det. Jeg havde sådan en lille æske, den har jeg her. Den lægger jeg mine tal over i. Og mine bogstaver. Nu er det sådan, at for den her video ikke skal blive mega lang, så har jeg klargjort noget, ligesom jeg plejer. Eller ikke plejer, det gør jeg i nogle af dem, af mine videoer. Sådan. I denne her video, der har jeg klargjort alle mine månedsstrimler, fordi det tager lidt tid at lime bogstaverne på. Så har jeg skåret de firkanter, jeg skal bruge over på min boks. Men noget af det, man ellers skal bruge for at lave det her, det er, at man skal bruge et stykke snor. Det her, det er ikke særlig langt. Det er omkring 20 cm, og jeg skal bruge mindre end det. Det her er bare udgangspunktet. Så skal man bruge fire knapper. Jeg har valgt, at det skal være sorte knapper. Og det her, det er knapper. Det er genbrugsknapper. Det er noget, der er klippet fra et eller andet stykke tøj. Men fire styk. Så skal jeg bruge noget pynt. Der har jeg fundet forskellige blomster, som jeg tænker, jeg skal bruge. Ikke alle sammen, men en god del af dem. Så skal jeg muligvis bruge noget støvdrager. Det ved jeg ikke endnu. Så har jeg lavet forskellige typer sommerfugle, der passer i de farver karton, jeg skal bruge. Så skal jeg bruge noget mønsterkarton. Der har jeg valgt at bruge de her to ark fra denne her blok. Og jeg skal kun bruge de to ark. Det her, det er en 6x6. Tomme blok. Den har også haft i et stykke tid. Men to af dem. Så skal man bruge noget karton til sin tekst og bogstaver. Og man vælger jo helt selv, hvordan man vil lave dem. Så når I går i gang med jeres, så vælger I bare, hvad der falder ind. Jeg har valgt, at det her, det er min tekst og mine bogstaver. Jeg har valgt, at i forhold til denne her, hvor det er rødt, der vælger jeg at lave sort. Mønsterkartonet, det er her, og på bagsiden, det var de her to. Og så skal jeg lave selve basen. Og basen af det hele laves af hvidt karton, og man skal bruge 5 af 4. Så har vi faktisk alt det, vi skal bruge.
Så jeg tænker, at vi går i gang med at lave basen. Det er den her yderdel. Den starter vi med. Så. Vi tager en skærmaskine. Og vi får den op i en størrelse, hvor vi kan skære. Ups, skal jeg lige have plads. Uden at ødelægge mine pynteting her. Hvis jeg nu lige finder et stykke papir. Den har vi her. Basen, den skal være 8,5 tomme gange 8. Det er basen, altså den bagerste del. Hvis man starter med at tage et stykke A4 papir og måler det, så vil man kunne se, at et A4 papir er lidt over 8. Jeg har 8 her. Og kan desværre ikke zoome med mit kamera. Men det vil sige, at da det skal være 8 gange 8,5, så bliver jeg nødt til at vende den her vej, når jeg skærer først. Så jeg starter med at skære det ned, så det er 8 inches. Så skærer jeg på den anden led her 8,5 inch. Og det er jo midten imellem 8 og 9, så er vi på 8,5 inch. Sådan. Det er vores basestykke. Og det ligger jeg lige herop. Så skal vi lave denne her del. Der skal man lave 4. Og de har en. De har et mål, der hedder. Det kan jeg også skrive. 6. 1. 8. del gange 5. Et A4 papir, det er længere end 10, men det er ikke 12 plus noget mere. Så derfor så starter jeg med at sige, at jeg skal have 2 stykker, der er 5. Er I med i det? Eller jeg kan starte med at sige, at jeg tager 6 1/8 del, og det gør jeg. Så jeg vender den lige først, og så siger jeg, at jeg skal have 6 og 1/8 del. Det er her. For jer, der ikke har set mine videoer før, så har jeg en lille hjælpeting her. Halve, det er dem, der er her. Så er der en lidt længere streg på hver side, det hedder kvarte. Og så er der en lidt kortere streg igen, det hedder 8. del. Og hvis man ligesom på min skæremaskine har endnu en streg, så har man 16. del. Er man i tvivl, så tæller man. Så på den her skæremaskine, der skal man have 2 streger for at lande til en 8. del. Og det har jeg nu markeret her. Så 6. En 8. del. Og vi kører ned af her. Så skulle den være 6 en 8. del. Står der. Gange 5. Og jeg skulle bruge 4 af dem. Så først så starter jeg med at lave 1. Den er her. Og nu har jeg jo højden på den anden led, så jeg laver en mere. Det er 5. Det var 2. Jeg skulle lave 4, så jeg starter igen. Tager det ned på den smalle led af der 4 og siger 6 1/8 del. Der. Og vender den.
og laver på 5. Og på 5 igen. Så har jeg 4 stykker af den. Så skal jeg lave firkanterne. Og firkanterne, de er 8,5 gange 6. Den her vej kunne man ikke få 8,5. Det fik vi ligesom klarlagt før. Så jeg tager lige højden på 6 først. Eller bredden på 6. Sådan. Og så skal den være 8,5. Og igen. 6 denne vej. Og 8,5. Så tager jeg lige den her ind, så det ikke fylder så meget. Det her var målene på de dele, vi skal skære. Så skal vi til at lave skårlinjer. Hvis vi starter med den første. Det var den, der havde, skal jeg lige tjekke, den havde 8 tommer på den ene led og 8,5 på den anden. Og hvis man ikke kan huske det, så må man jo lige tage den her op. Det kunne vi godt lige gøre igen. Jeg skubber lige lidt her uden for billedet, så får jeg plads til denne her. Så tjekker vi lige denne her, denne. Det var den, der var 8,5. Jeg tager lige min kniv væk. Så er det sådan, at på 3 sider, der skal jeg have lavet skårlinje på 2,8. Og det er vigtigt, at jeg starter på 8,5. For ellers så får jeg ikke det rigtige mål. Så jeg sætter den herhen, og så finder jeg 2,8. Den er der. Og så laver jeg en skårlinje. Så drejer jeg den. Og finder 2,8. Det håber jeg også, jeg sagde før, for det er 2,8. Hele vejen rundt. Sådan. Det var vores rygstik. Det lægger vi lige til side. Så havde vi de her 4, som skal være vores måneder. På den længste led, der starter vi ved at lave, ved 1 inch laver vi en skårlinje på den ene side. Og vi vender den. Og laver en skårlinje ved 1 igen på den anden side. Så vælger vi den på højkant. Og så skårer vi ved 1. Og ved 2. Og ved 3. Og ved 4. Dem skulle vi lave 4 af. Så først den skal ligge ned, og vi laver en skår eller falselinje ved 1. Vender den modsat. Laver ved 1 igen. På højkant.
og ved 1 og ved 2 og 3 og 4 og vi tager igen på den brede led, og det var ved 1, vender den en hel omgang, og igen ved 1, så på højkant er det ved 1 og 2 og 3 og 4. Så laver vi en mere. Det var ved 1 modsat side og ved 1 og herfra ved 1 og 2 og 3 og 4. Så er vi kommet til talfirkanterne. Det var ikke det. Den anden vej. Der. Det var de her to. På den lange, nej, på den korte led. Det var den, der var 6. Der laver vi en skårlinje. 2. Og ved 4. Så vender vi den, og så siger vi ved 2 og ved 4 og ved 6 og ved 8. Sådan. Det gør vi også med den sidste. På højkant ved 2. Og ved 4. Og vi vender den. Og laver igen ved 2. Og ved 4. Og ved 6. Der. Og 8. Så. Og væk med det. Så basen, den var 8,5 gange 8. Og så er der lavet en skårlinje på 2 8. del. På den side, vi starter her, så på den side, så drejer vi den og laver den side, drejer den og laver den på den side. Så det her var den lange side. Og der er 2 og 1 her. Så var der vores måneder.
den var 6 i en 8. del gange 5. Og her der er 1 inch, og der er 1 inch på den lange led, og så vender vi. Og så er der 1, og ved 2, og ved 3, og ved 4. Så det gør man på alle sammen. Firkanterne, de var 8,5 gange 6. Man starter på denne her led og laver en skårlinje ved 2 og ved 4. Så vender man den om. Og så laver man skårlinje ved 2, 4, 6 og 8. Så skal vi til at klippe. Hvis vi starter med vores base, så som jeg siger i mine tidligere videoer, så har vi skovlinjen, og vi har bjergene her, man kan mærke med fingeren opad. Når vi skal klippe noget, der bliver pænt, så skal man altid på den del, man skal bruge, og vi skal bruge denne her del. Så derfor fra indersiden op til linjen, men ikke i linjen. Så langs linjen og op til vores falselinje. Og det samme gør jeg herover. Og nu skal man huske, man skal jeg nok lige sige, inden I har klippet. Man kigger herfra, og så er det på den side af skårlinjen og på den side af skårlinjen. Så tager vi den her flap, og den korter vi af. Sådan. Og tager den anden flap og korter af. Sådan. Så klipper vi en lille skrå. Og der skal vi ind over skårlinjen til der, hvor vi klippede lige. Og igen her. Ind over skårlinjen til vi klippede lige. Sådan. Nu har vi faktisk, har jeg glemt at sige noget, fordi vi skal faktisk også bruge, eller det behøver vi ikke, men hvis vi skal lave det ligesom den her, så skal man bruge en cant punch. Hvis man har en skæremaskine, hvor man kan få den her igennem, kan man godt bruge en die. Men jeg bruger en cant punch. Og i det her tilfælde, så har jeg sådan en fiskers, jeg tror, vi bruger den samme. Og det jeg simpelthen gør, det er, at jeg, der er sådan en, den laver også ligesom en forside og en bagside. Og nu her, hvor vi har bjergene på, det bliver vores forside. Så jeg starter simpelthen med at få placeret den her, og trykker godt ned, og puncher. Når man har sådan et punch, så kan man rykke den her. Den her, den har lavet 3 blomster, og det er vist meningen, man kan rykke den 3, men jeg plejer altså kun at rykke den, til jeg lige kan se den herude. Og så skal man så finde, hvor den passer her. Nede i mønstret, og så puncher man igen. Og nu er jeg helt derhen, så jeg kan rykke den her til, så jeg finder 2, der passer, og holder dem godt til, og puncher. Tror jeg sørger med, at jeg er lige tunget til at rykke den en mere, for at få den punchet helt ud igen. Sådan. Sådan ser den ud indtil videre. Så tager vi den anden side. Får det til at passe herovre på skabelonen, der er på punchen. Og klipper til. Og jeg skal finde mit mærke. Det må være den der. Og beklager, at jeg lige dækker for det, men jeg skal lige sikre mig, at det bliver rigtigt. Sådan, og så mangler vi en. Der. Sådan. Så har jeg lavet en punchlinje, og den drillede faktisk lidt her, kan jeg se. Den bliver lige nødt til at trimme en lille smule.
Det var kartonet, der drillede. Der var ikke noget galt med den måde, jeg har punchet på. Det er simpelthen kartonet, der har drillet lidt her. Nå, det er da ikke så meget at gøre ved. Det er ikke noget, man kommer til at se. Sådan. Det her, det er vores bagstykke. Det ligger lige til side. Så var der de her fire stykker. Der vender vi igen, så vi ligesom får vores bakker opad. Så tager vi her på indersiden hen til en falselinje og klipper op til den første falselinje. Der. Jeg tror faktisk lige her, der klipper vi over. Vi skal lige ind over den. Og det skal vi også herover og lige ind over den. Så drejer vi og fra denne side ind til falseliljen og lige op over, hvor den skal møde den anden. Sådan. Vender og gør det samme her. Det var den nemme del. Nu kommer den lidt sværere. Det er, at alle de her bjerge, vi har, de skal klippes væk. Så fra denne side hen til falseliljen, der klipper jeg op til falseliljen der. Det gør jeg også fra denne her side. Så jeg simpelthen får klippet mit bjerg væk. Jeg klipper kun lige. Og det gør jeg også her. Klipper på alle sammen. Op og op og op. En mere. Sådan. Så har jeg også nogle små snipper her. Dem kan man klippe af på tværs, eller også så har jeg fundet ud af, at jeg kan altså godt gøre sådan her med mine fingre på det karton, jeg har. Så dem nipper jeg lige af. Så nu ser vi sådan her ud. Der kan I se det. Det gør jeg også i den modsatte side, og på de tre andre. Så på den ene side, og den anden. Og den ene. Og anden. Og det fortsætter hele vejen. Sådan. Og så finder jeg de der snips. De skal være opad. Og jeg river dem af. Jeg kunne også have klippet dem af, men mit karton kan jeg rive dem. Så har jeg en klar her. Så gør vi det samme på den her. Vender, så vi har bjergene opad. Denne her vej. På indersiden af falselinjen og lige opover, kun lige akkurat opover. Denne side af falselinjen og lige opover. Så tager jeg igen og klipper af og mødes. Og det var på denne her side. Nu er det på denne her side af min falselinje og klipper op og ind over. Lige til hvor den mødes, så den slipper. Og ligesom før, klipper jeg alle bjergene af. Den ene side. Jeg skal nok rive snipperne af. Det gør jeg lige, når jeg klipper her. Klippe. Sådan. Så lige for snipperne oppe. Og så får jeg revet dem af. Og den anden vej her. Sådan. Og vi tager en mere. Bagsiden opad. Så jeg har bjergene på denne side. Og lige op over falselinjen, vi har op over. Og denne side. Og lige op over. Drejer, så er det denne side. Og lige op over falselinjen, så mit hjørne falder af. Vender, gør det samme her, så den lige falder af. Og så er det alle mine bjerge, eller falsninger,
ved ikke, hvad det hedder, hele vejen hen. Sådan, modsat side. Og hele vejen op. På alle tre. Sådan. Og vi er lige ved at være der. Så. Og så får jeg lige revet dem her af. Og den modsatte side. Også af med dem. Så mangler vi en enkelt. Se, den her kan jeg også godt tage væk. Den skal vi heller ikke bruge. Vender den. Og igen lige op over falselinjen. På begge sider. Vender. Og tager hjørnet hele dag. Så falselinjerne er væk her. Så skal vi have alle bjergene af. Eller forhøjningen efter falsningen. Så dem tager vi hele vejen. Sådan. Og så drejer vi lige her. Og igen. Så. Og vi piller snipperne af her. Sådan. Så er vi kommet til æskerne. Vi vender, ligesom før. Så vi har bjergene opad. Så på denne side, op til den bagerste falselinje, klipper vi op. Jeg vender den, og gør det samme fra denne side, og klipper op. Og lige op over falselinjen, hvis jeg ikke sagde det. Det gjorde faktisk ikke her. Lige op over den, der er der. Så vender jeg den, og så tager jeg her og klipper skråt. Sådan. Så på alle dem her. Ja. Der tager jeg igen og klipper ligesom før. Vi klipper de der bjerge væk. Og vi klipper og klipper og klipper og klipper. Sådan. Og se, det var lidt for forkert side, så går det ikke så godt for mig at få dem af. Sådan. Og igen på denne her side. Og her. Oh, der kørte den lidt skæv. Sådan. Og her. Sådan. Og vender den, så jeg kan få fat i snipperne her. Eller hvad vi skal kalde dem. Og her. Og så tager vi den sidste der. Sådan. Det gør vi så det samme med den. Vender. På denne side. Og lige op over falselinjen. Og på denne her side. Den side. Her på denne side. Og lige op over falselinjen. Og på denne side. Og klipper her. Og se. Jeg kunne godt have gjort sådan her, det gjorde før faktisk. Så det gør vi lige igen.
Sådan. Så er det alle de her små bjerge, vi klipper af. Og igen her. Og her. I forhold til den her evighedskalender, så er det faktisk en, jeg så tilbage i 2006, tror jeg. Nej, 2016 har det været. Og så hiver jeg den ud af et blad, tror jeg. Og så har jeg faktisk haft planlagt, at den vil jeg lave. Og det har ikke rigtig fået taget mig sammen til, indtil jeg fandt den her forleden dag, og så tænkte jeg, det er en nem lille fix sag. Den laver vi lige en video på. Den vil jeg godt dele med andre, for jeg synes, den er fin. Man kan jo modernisere den, eller lave om på den, ligesom man vil. Det kan godt være, at man vælger at lave de her skru og sådan noget, når man skal til at lave den selv. Det kan I jo vælge at gøre. Det her, det er bare den måde, den opskrift, eller hvad det hedder, jeg har fundet, er. Det her, det er en firkant. Og nu tænker jeg, at jeg vil lime den her firkant. Men allerførst, så vil jeg lige bogenfugle, selvfølgelig. Vi tager lige alle dem her og bukker dem op en gang. Og så kører jeg med den her. Og til bags, så tager vi også ind den her vej. Og jeg bogenfulder dem alle sammen. Sådan. Så er det jo alle de her, der skal have. Og en mere. Der. Og den sidste. Den er der. Så når man limer sådan en her, så tager man det første stykke her. Kan I se det? Det bukker man ind her, men inden da, så putter man lige lidt lim, og det er ikke så meget. Det vigtigste er, at lim ligger herude. Og en lille bitte smule herinde. Men så langt ud til kanten, uden at det ryger ud over kanten, så tager vi den første firkant, der bukker ned. Så tager vi den anden firkant herover, eller første fra den modsatte side, og bukker på. Og så skulle min falselinje gerne passe perfekt. Sådan. Så har man faktisk allerede lavet en æske. Var det ikke fint? Så skal man nu have foldet linjerne ind, eller siderne ind, og det kan man jo gøre præcis som man vil, i hvilken rækkefølge. Da den her er lavet med, at siderne er hele, så på den første sætter jeg kun et stykke lim der, bukker den her ned, tager den anden og laver et stykke lim op i toppen, der, og bukker den ned. Og så bruger jeg lige lidt tid på at sikre mig, at jeg får samlet den det rigtige sted her. Sådan. Så skal jeg have sideflapperne på. Og når jeg skal lime den her, så tager jeg ud i siderne. Og det gør jeg, fordi de sider vil være synlige. Men ikke hernede, fordi den kommer ind og gemmer sig. Så sætter den på og får den rettet til. Der hvor den skal være. Det kan være lidt svært at se i lyset her. Den sidste, den skal så have lim hele vejen. Her. Og her. Og her. Og så får den lige en lille kryds her. Og så får jeg den godt ind på plads. Og fjerner lige overflødigt lim med det samme. Sådan. Så gør jeg det samme på den her. En lille smule lim hernede. Bukker den ned. Og en lille smule lim herop. Og bukker ned. Så tager jeg den ene her. Og giver ud i siderne. Og bukker ned. Så tager jeg den sidste. Og den får lim på tre sider.
Og lige lidt ekstra forstærkning i midten. Sådan. Så har vi lavet den ene base. Eller firkantsbase. Så falser vi de her. Og den modsatte side. Og hvert stykke her. Og vores limesnip, ligesom før, putter lim på den her ude i kanten og lidt herinde. Ikke for meget, fordi så skulle jeg den til at lime sammen. Og den første firkant bukker jeg ned. Og den første firkant fra modsat side bukker jeg ind over. Sådan. Og får den til at hænge godt sammen. Sådan. Så tog jeg en lille smule lim på toppen. Og bukker ned. Og en lille smule lim på indersiden. Og bukker ned. Og får dem til at være lige her. Kan lige samle den ind i midten, hvis det er. Så tager jeg så en side her, hvor jeg kører på den og på den og bukker ned og får den til at sidde lige. Det er vigtigt, at I får den til at sidde lige her. Det gjorde jeg så ikke. Og det gode er så, at ved fugtig lim, så har man mulighed for at hive den op. Sådan. Og denne her skal så have hele vejen. Sådan. Så gør vi det samme her. På den side og skubber den ned. Og på indersiden. Og lægger den ovenpå. Og sikrer os, at vi får den lige. Sådan. Så tager vi den ene side her. Og i modsat side her. Der. Så er der lim på de to sider. Og skubber ind. Og den sidste. Den skal have lim på alle tre. Og lidt i midten. Og få den pænt sat på her. Sådan. Så har vi lavet to firkanter. Så skal vi til at lave de der måneds ting her. Vi sørger lige for at false alle linjer. Sådan. Så gør vi faktisk lidt ligesom før, vi putter lim på den her. Den her har jeg så ikke helt så gode erfaringer med at ligge her og så bukke ned. Så der sætter jeg den her oppe til hjørnet. Der. Og trykker dem sammen. Sådan. Og så ligesom før, så limer jeg stykkerne her, der og der, og sætter sammen. Sådan. Og i begge sider, og ned med den. Og den sidste her, holder den lige på plads, der skal vi have hele vejen rundt. Sådan.
så lidt lim oven på flappen og ind i modsatte flap og sæt dem sammen. Og i den ene side her og den anden side og ned. Og den sidste, den skal have hele vejen rundt. Så det er det samme vi gør på alle sammen her. Tog jeg nu hele vejen rundt? Ja, det gjorde jeg. Sådan. Dem laver vi så fire i. Så igen, lim her, og den her ned til vores side hernede, og lukke op. Og en klat lim der. Og ned med den, ind på indersiden her, og ned med den, sådan. Så tager vi den ene flap her, og siger, der skal lim på begge sider, sådan, og trykkes ind. Og den sidste, den skal have på alle tre. Sådan der. Og i den modsatte ende. Lidt der. Og lidt der. Og tryk de to sammen. Og på langs. Sådan. Og hele vejen rundt. Sådan, det var to. Sådan. Og lim her. Jeg kan nok ikke sige så meget om det her nu. Har I snart lavet det et par gange, så burde I have styr på det. Så. Så. Og jeg skal jo selvfølgelig huske at sige, som jeg siger hver gang, at jeg er jo glad for, at I gider se mine videoer. Og jeg håber, at I synes, de er tilfredsstillende. Og I kommer igen. Ser måske noget af det andet, jeg har lavet. Og bliver abonnenter. Så I kan følge med, når jeg slår noget nyt op. Jeg gør det her, fordi jeg synes, det er hyggeligt. Fordi jeg godt kan lide det. Fordi det her, det er mit frikvarter. Det her er stresser af. Videoerne, det er så bare en ekstra bonus. Det synes jeg er lidt sjovt at lave. Jeg synes selv, det er fantastisk at gå på opdagelse på YouTube og finde, hvad andre har lavet. Jeg følger også med på nogle danske sider, og jeg følger også med på rigtig mange udlandske sider. Men der er rigtig mange, der føler sig udfordret i forhold til sprog, hvis det ikke lige er på dansk. Og det kan jeg nu godt forstå. Jeg synes også, at nogle ting kan være svære at stå eller for den sags skyld udtale, når vi ikke taler rigsdansk. Og det er fair nok. Men jeg er så rigtig god til at kigge på noget og på den måde finde ud af, hvordan man laver tingene. Og måske også på den måde score nogle mål eller efterfølgende
lave en model, så jeg får nogle mål, hvis det er en, der ikke deler sin mål. Og det er ikke så vigtigt for mig, hvilket sprog tingene er på. Jeg ser det hele. Og er der noget, jeg tænker, det vil jeg også prøve at lave. Så laver jeg min egen lille danske udgave, og så tænker jeg, så kunne jeg jo lige så godt dele det med jer. Så nu driller den her lidt. Og det er derfor, jeg laver YouTube-videoer. Og så giver det også jer en mulighed for at stoppe og starte og gøre det i det tempo, som I synes kunne være hyggeligt. Hvis I laver nogle af de ting, som jeg har lavet video af, så synes jeg, at I skal dele dem på de sociale medier. Og selvfølgelig også reklamere lidt, hvor I har fundet ideen. Og hvis der er nogen, der har brug for min video for at lave det, så synes jeg helt klart, at de skal se det. Jo flere, der går ind og ser mine videoer, jo nemmere bliver jeg at finde. Fordi jeg kan godt være lidt svær at finde. Og derfor så har jeg også en side på Facebook, som hedder Susannes. Den hedder www.susannes. Sådan. Det var de fire bjælker. Så er vi nået til basen. Og det første vi gør, det er at vi falser lige linjerne, men vi skal ikke bruge limen endnu. For vi skal have mønsterpapir i den her. Så alle linjer bliver falset. Sådan. Og snipperne her. Og så skal jeg have skåret mønsterpapir. Og jeg havde jo valgt, at mit mønsterpapir, det skulle være de her. Så jeg finder lige min skærmaskine. Og så skal jeg lige måle. Og det gør jeg faktisk sådan her. Det kan man jo gøre præcis, hvordan man vil, men jeg tjekker lige her og siger der og dertil. Så er vi cirka her. Og så vil jeg gerne have cirka så meget plads på hver side. Sådan. Så laver jeg lige en tjek, at jeg var helt enig med mig selv, for jeg har ikke så meget af det her. Skal en højde. Den måler jeg så lidt på slum. Og siger det lige toppen af de hjerter her. Der. De der hjerter lige toppen. Det må være der. Og jeg finder lige et mål. Det bliver det her mål. Og så har jeg højden. Så den laver jeg lige. Det er, det kan jeg ikke se. Det var 5. Jeg laver min højde på 5 på reststykket her. Og på den sidste her laver jeg den også lige på 5. Så har jeg højden på alle mine stykker karton. Det var min bagside. Så skal jeg lige have fundet. Og ved du hvad? Den er næsten så perfekt, som den kan være, så den måler jeg lige. Den skulle gerne være 2, der er den også. Så nu skal jeg bruge 3 stykker mere 2, så det håber jeg, har. Der var 1. Der var 2. Og 3. Det skulle det jo også gerne være, for den var jo 6. Så skal jeg bare lige huske. Ups. Jeg havde noget, jeg havde skåret af her. Det skal jeg lige bruge. Det var den her. Den skal jeg lige have bredt den på igen. 4. 4, 4, 4.
lige nødt til at måle. Der. 4 og 1 8. del. Det skal jeg lige lave den her til. 4 og 1 8. del. Sådan. Så har jeg 2, der er 4 i 1 8. del. Det er fordi, jeg skal have noget på den her oppe. Og jeg kan ikke helt huske bredden. Men det måler I jo bare på jeres. Men jeg har den jo her, for jeg har lavet noget i forvejen. Så det mål, det siger jeg altså ikke lige. Det må I selv måle jer til. For det kan være, at I vil have et andet mål end mig. Så jeg skal lige have det der til at blive liggende. Hvor du vil det? Der. Sådan. Jeg har lidt svært ved at holde den. Så jeg bliver nødt til lige at tage sådan en her. Den er der. Og den skal jeg ikke skære over, så jeg sætter den lige der. Sådan. Så skal jeg ikke bruge den. Og så laver jeg lige en mere. Bum bum bum. Det var der. Og den på. Og skær. Sådan. Så skal jeg nok lige vise jer, hvad jeg har gjort her. Jeg har et stykke til min bagside her. Så har jeg et stykke hertil. Og jeg har et stykke hertil. Og så har jeg to stykker til her på ydersiden. Men først så sætter jeg lige dem her på. Herind. Og nu er det jo, jeg skal huske, hvis jeg vil sværte og så videre, så videre, så videre. Det har jeg valgt ikke at gøre. Så jeg sætter det her i. Og denne her. Og modsatte side. Sådan. Så vender jeg den om. Og så skal jeg have på ydersiden her. Stemmer jo selv, om man vil putte noget på bagsiden på den her. Man kunne også bruge bagsiden til en lille hilsen, hvis det er en, man forærer væk. Så står der en hilsen til vedkommende. Det bestemmer I helt selv. Sådan her. Så skal jeg samle min æske, og det er jo selvfølgelig med, at man tager sådan en side her. Og så putter man lim på her. Og der. Og drejer ind, og får sat den her præcis, hvor den skal være, så jeg får en korrekt vinkel. Og det samme gør jeg på den modsatte side. Og her. Sådan. Så tager jeg en af dem her. Og starter med at putte mit mønsterpapir på. På den ene side. Og hvilken side lige meget. Fordi jeg er lige store. Sådan. Så
Så drejer jeg den sådan, så den her vender nedad. Så tager jeg mit bånd. Putter lige lidt lim eller noget dobbeltklæbende tape, hvad I nu synes. Så putter I båndet på. Så tager I den her og putter lim på den. Og så sætter vi på her. Sådan. Så skal vi have limet den her ind i. Og her der er det lidt vigtigt, at man får den en lille bitte smule ud over kanten her. Det gjorde jeg ikke på den første. Men man har mønsterpapir her og her, og så tager man bunden. Og bunden den får lim i. Og siderne giver man også lidt lim. Så tager vi den nu sådan her. Fordi nu skal vi have limet den fast herinde i vores boks. Og den skal ind og sidde, og så skal den stride en lille bitte smule ud hernede. Sådan der. Og vi får siderne på. Og lige får holdt den ind, hvor den skal være. Og den, husk, den skal stride en lille bitte smule ud. Det får at give lidt ekstra plads. Og når man laver dem her og putter mønsterkarton på, så kommer de til at stride ud. Og det ved jeg ikke, mens den lige tørrer her. Så ved jeg ikke, om I kan se det her. Den her midterpæl, den er ligesom sådan højere. Og det er simpelthen, fordi jeg ikke har fået rykket den der nok ud, da jeg gjorde det. Nu er det sådan, at nu skal vi have knapperne på. Så jeg finder lige mine fire knapper. Det er nemlig fødderne til min kommode. Når jeg skal sætte sådan noget på, så kan jeg altså godt lide at bruge det her glossy accent. Og det er simpelthen, fordi det tørrer ret godt. En knap, den har typisk en lidt rundet side, og den har en side med en kant på. Jeg vælger at sige, at den side med kanten, det er det, der vender ned. Så tager jeg denne her, og et stykke inden, det kommer jo selvfølgelig an på, hvad det er for nogle knapper, man har. Nu skal jeg lige se, nogle gange så har den tendens til at tørre lidt op i røret, så skal man det der fantastiske med en nål. Og lige trykke lidt igennem her. Sådan. Så skulle den gerne kunne løbe. Så nu skal jeg lave fire klatter her. Sådan. Og så tager jeg de fire knapper, hvor den rundede side vender opad. Eller vender nedad, undskyld. Det der rundt vender nu ned mod min, hvad skal vi sige, min kalenderkommode her. Nu har jeg lagt knapperne, så giver jeg dem et let tryk, fordi det her det tør faktisk rimelig hurtigt. Så jeg giver dem lige et let tryk, så de ikke slipper, når jeg vender den om lige om lidt. Sådan. Og nu falder de ikke, og så får den lov til at stå der. Og tør færdig. Sådan. Så det jeg har lavet nu, det kan være jeg skal bruge den senere, men jeg sætter den her ind bagved. Det jeg har lavet nu, det er jo simpelthen selve basen med vores snor, vores fødder i bunden. Sådan. Det her, det var basen, og det har taget under en time at lave, fordi jeg havde jo lidt fortælling først, inden vi gik i gang. Nu skal I jo så til at dekorere. Og de her, de er lige til. Der er det simpelthen skære noget baggrundskarton og lave noget tekst på. Jeg vil anbefale, at når man har de her, at man ikke lægger mere end to lag karton på. Det har jeg her.
Det kunne også godt være, at jeg havde embosset, så vil jeg sige et lag karton og så et lag embossing, fordi det bliver tykkere. I kunne også vælge at have lavet sådan et bannermærke, hvor I har stemplet måneden på. Så er det jo to lag karton i sig selv. Men det man så simpelthen bare gør, der er jo ikke nogen regler for, i hvilken rækkefølge det skal være, fordi man vender jo bare de her paler efter behov. Jeg har valgt at sige, at mine de skal køre sådan månedsvis. Så jeg sætter jo dem her på i månedsrækkefølge. Sådan der. Og så har vi en februar. Jeg tippede den lige en gang opad. Og februar. Og marts. Og april. Og maj. Juni. Og juli. Og jeg skulle lige have august med her. September. Oktober. Så har jeg næsten gjort det her, og det går jo så hurtigt, hvis man har forberedt sig. Jeg tænkte, at det nok var lidt kedeligt, hvis I skulle se, at jeg skulle sidde og sætte alle mine, måneder på et stykke karton. Det tog alligevel en pæn mængde tid. Sådan. Så det her, det er simpelthen måneder nu, fordi de lige lov at ligge og tørre herude. Sådan. Så skal vi lave vores talterninger. Og der har jeg skåret sorte, og jeg har skåret tal. Og her der er det altså ikke helt lige meget, hvordan man gør det her. Det er selvfølgelig lige meget, hvordan man limer de her på. Men
hvordan man skal lime tallene på firkanterne er ikke helt lige meget, fordi nogle af tallene er jo genganger. Så allerførst, så tager jeg lige min tal, hvis vi gør det i rækkefølge. Man skal bruge et 0. Så skal man bruge et 1. Og en 2. Og en 3. Hov. Det var den her vej. Jeg er til at dumme mig. Det gør så her, fordi jeg tabte den. Så jeg må lige skynde mig og redde den lidt. Sådan. En 4. Så har vi en 5'er. Det er til den ene firkant. Til den anden firkantet, der skal man bruge et 0. Og hvorfor det, siger I så? Jo, det skal jeg simpelthen, fordi at på et tidspunkt så skal jeg skrive 10, og på et tidspunkt skal jeg skrive 20. Og for at kabalen går op, så er det rart, at der er et ekstra 0. Så man har 1. Og man har et 2-tal. Man skal også skrive 30 for eksempel. Ikke? Vi skal skrive 10, 20, 30. Og et tal skal vi også bruge 2 af. Fordi vi kan skrive 11. Og 2-tallet skal vi også bruge 2 af. Fordi at vi har den 22. Men vi har ikke noget, der hedder den 33. Så derfor så skal vi ikke bruge 2 og 3-tallet. Og i vores talkabale her, der slutter vi på 5. Så skal vi selvfølgelig lave en på 6. Og 6 er også et 9-tal. Så 6 eller 9, det er lige meget. Men nu sætter vi den lige sådan. Så skal vi have en 7'er. Og en 8. Og så skal vi simpelthen bare sætte dem på hver sin terning. Den første, den skulle starte med et 0. Eller ikke starte med det helt lige meget. Her har det ikke nogen betydning. Det er bare vigtigt, at det er de rigtige tal. Så jeg vil have et 0. Og jeg vil have et 1. Så vi har en 2.
skal lige kigge i mine noter herover, at jeg ikke siger noget forkert til jer. Hvor er den? Ja, så vil jeg have en 3. Og en 4. Og en 5. Så 0, 1, 2, 3, 4, 5 på den første. Og 0. En. To. Seks. Eller 9. Så. Det vil sige, at vi har vores måneds, og vi har vores talterninger. Nu holder vi så lige fast i den her snor. Sådan der, pænt lige. Så tager vi vores ene tal eller måneds strimmel og putter ned og lader snoren følge med. Så tager vi den næste og putter ind bag snoren. Sådan. Eller foran snoren. Så tager jeg en saks og så klipper jeg snoren af. Sådan. Og så havde vi i dag i oktober. Den 12. Så mangler jeg faktisk kun at dekorere den. Og der havde jeg taget sådan lidt forskellige med her. Og lidt her. Og kunne måske også bruge noget stikkels på mine blomster, når jeg satte dem på. Det finder jeg lige ud af. Jeg vil have et eller andet her. Jeg vil have noget her. Jeg kunne lave noget med en bladranke, hvis jeg ville det. Det tror jeg ikke, jeg vil i den her. Men til gengæld, så vil jeg tage en blomst. Og så vil jeg tage en strikkepind. Og så vil jeg simpelthen holde min blomst op mod strikkepindens metalkant. Det kan godt være lidt svært. Vi kan også starte i den anden ende måske. Jeg tager lige metallet og ruller rundt her om sådan en skrot om min strikkepind. Og det gør jeg hele vejen rundt. Sådan der. Og det er godt nok svært at se. Kan I se det? Den er viklet rundt om der. Det er simpelthen fordi, når jeg nu tager den ud,
så har jeg sådan en flot grøn svivel, eller hvad man kalder det, på min blomst. Jeg tror lige, jeg laver et par stykker af. Jeg har taget nogle, hvor jeg har klippet stilken af, og så har jeg nogle, hvor jeg har stilken på. Og dem alle sammen, hvor jeg har stilken på, gør jeg det her med. Der stak jeg mig på spidsen herude. Ikke af strikkepinden, men af den her ståltråd. Sådan. Og der er en. Sådan. Der var tre. Der ser jeg en mere her. Og der er en mere her. Og den sidste. Må vi se, om jeg får brugt dem alle sammen. Sådan. Så nu der kommer sådan nogle små bladlignende ting på. Så har jeg nogle blomster her. Jeg har nogle roser på stilk, der stritter lige op. Det kunne være, vi kunne bruge det lidt. Og jeg har lidt sommerfugl, og jeg har lidt støvdrager, hvis man vil have det på. Jeg tænker, at jeg tager sådan en med en metaltråd på. Og sætter her. Og tager en mere med en betaltråd på. Og stritter den anden vej, tror jeg. Det her, det er sådan nogle købeblomster. Man kunne sagtens lave dem selv. Jeg bruger bare så mange af dem her til mange af mine projekter, når jeg laver explosions boxes. Så dekorerer jeg dem tit med de her blomster. Og her synes jeg nogle gange, at min glossy accent også er bedre til det her. Så jeg laver lige hul igennem. Og så laver jeg lige to klatter her, hvor jeg tænker, at mine blomster skal være. Og så tager jeg de her stritter sådan fra hver side. Sådan. Og herfra er det måske lidt svært at se det der grønne, der sidder og stritter. Men jeg kan godt se det. Herfra, hvor jeg er. Det eneste, der er, det er, at det er lidt ærgerligt, at den der, den stritter opad. Men så vrider man den bare lidt mere. Så er der ingen, der kommer til skade. Eller trykker den lidt indad. Det ville den så ikke lige. Sådan der. Jeg vender den lige her, fordi jeg vil også godt lave noget her indeni af en eller anden kategori. Og der er også nogle forskellige blomster her. Vi kunne godt have nogle af dem, der har de der stritter på. Jeg tror, jeg starter med at gøre det samme som på den anden. Jeg laver to pletter til en blomst i hver retning. Åbner lige blomsten lidt op. Og den skal være der.
Nu kan jeg lige rykke dem lidt ned. Så kunne jeg godt have en heroppe også. Og den behøver ikke have noget strid på. Så jeg tager bare den her. Og presser lidt ind i min blomster. Opsats her. Så kommer jo så det her med, at man kan på alle mulige vis sætte forskellige ting ned i den. Og jeg tager lige, jeg har sådan en lille tang. Så klipper jeg lige lidt af det her af. Nå, sådan. Så gælder det om at få det her skubbet ned i limen hernede. Jeg tror faktisk, den er lidt for lang, så den får lige en lidt mere klip af. Og så stopper vi den ned igen. Håber på, at den rammer noget, eller så må den have en klat lim senere. Det vil sige, at vi tager en mere. Og nu behøver det jo ikke at være sådan helt ens, den måde, det er lavet på. Og skal lige se, om jeg vil have en hernede. Det kunne jeg godt. Hvis jeg nu tager sådan en, jeg havde sådan en punch før, og lige lægger den på, så er den lidt skråt. Så tager jeg lige og siger, den sidste her vil jeg godt have på. Den får lige lidt lim, fordi nu har den tørret. Den fik så lige lidt meget lim. Så. Skal jeg bare lige finde sted at få stukket ned. Nu er den jo tør. Eller næsten. Ups. Der ramte jeg noget, jeg ikke skulle, for nu flytter jeg på hele blomsten. Sådan der. Så kunne man over i den anden side, så kunne man måske godt sætte sådan noget støvdrag og noget her. Hvor man så tager en strive af dem. Og laver sådan en lille... en lille buket ting her. Og det kan altså også godt være lidt svært at få der ind. Men jeg starter lige med at putte lidt af det her glossy accent på. Og så klipper jeg lidt af længden af. Og der, dem her er der ikke metal i. Det kunne der godt have været. Så lige lidt mere. Og så bruger jeg hurtigt fingrene. Og så propper jeg den ned i her, hvis jeg kan. Det kunne jeg ikke. Presser det godt herinde af. Men det var ikke godt nok. Kan jeg se. Det driller mig lidt. Jeg tager lige en pincet. Vi skal lære den der ud. Den skulle ikke ligge der. Det bliver en om igen, tror jeg. Der bliver så stille, når jeg tænker. Sådan der. Og så kan vi lige putte sådan en klat ned her. Og så kan jeg lige tage et par gro mere. De skal så være lidt kortere. Ikke så lange som den anden. Sådan. Og så tager vi lige en af gangen. Og stikker ned i skidtet her. Og der kan man jo bygge ud lige så meget, man har lyst til, og hvor man synes tingene skal være henne. Og det er tilladt at lege.
alt det, man har lyst. Så det gør jeg lige nu. Stikker ned, stikker ned. Se, de er ligesom lidt for lange, de her. Så de skal lige halshugges lidt her. Sådan. Så sidder den der og stritter lidt på alle mulige måder. Kan I se det? Der. Det jeg så gør nu, det er, at jeg skynder mig lige at lukke den her. Og sætte den herover. Nej, det gør jeg ikke. Jeg tror, jeg skal bruge den. Fordi jeg har også lavet alle de her sommerfugle. Og det er jo sådan ligesom, skal vi have en sommerfugl med, eller skal vi ikke? Og hvilken en skal vi have? Fordi jeg har lavet dem i alle mulige. Lige før jeg tror, det skal være den der. Så tager jeg lige igen det her. Og jeg tænker lidt, at den godt kan sidde hernede. Så jeg putter lige lidt glossy på de her blade. Og så tager jeg min pincet og min sommerfugl. Og så holder jeg den ind her i noget af det glossy, jeg har sat på her. Så den der sad heller ikke helt fast. Så den giver vi lige en ny klat herinde. Sådan. Så kunne man jo også godt have en hernede. Det er så spørgsmålet, vil vi have den samme som op i den anden, eller er vi til nogle af de lidt andre her? Det kan ikke helt være den samme sommerfugl. Ved du hvad, jeg vil have en herinde? Lige der. Der sætter vi en hvid. Og hernede. Der har vi en sorte over. Nej, vi har en hvid. Ellers skal vi have den der sorte. Den forsvinder lidt. Sætter en hvid. Får lidt tryk, så er sikker på, at den bliver der. Sådan. På den anden, jeg havde, der har jeg så faktisk sat en sommerfugl herude. Jeg har vinklet og sat en sommerfugl. Jeg tror, hvis den kommer til at sidde der, så forsvinder den lidt. Vi kunne godt have en lige der. Så behøver heller ikke at være ens. Ups. Så hvis jeg flytter lidt af det her, så tager jeg nu mit glossy accent, og jeg bruger den, der hedder Stardust. Og så sætter jeg lidt på alle mine blade her, bare sådan lidt tilfældigt, for at give det lidt ekstra liv, hvor man nu lige synes,
at det passer ind, og selvfølgelig også op på dem her. Og det samme gør jeg hernede. Så har vi lige ved at være færdige. Med lidt snyde køkken her. Så tror jeg, at det er fint. Så væk med den. Og den. Så det her, det er nu min evighedskalender, hvor at jeg kan tage tallene ud, så skal jeg lige passe på, at jeg ikke rammer. Jeg kan tage dem her ud, og den her, for at få den sidste ud. Så hiver man her. Så løfter den sidste, så kunne I se det. Så det er simpelthen for nemt at få den her ud. Vi gør det igen. Sådan. Så nu ramte jeg lige lidt glossy. En oktober. Skal den have lov til at tørre færdig. Og oktober 12. Sådan der. Og jeg kan lige tage en anden. Sådan der. To styks evighedskalender. Og de sidste sommerfugle, der flyver deres vej her. Ups. Og så en der. Og blomster, hvor vi havde krøllet metalkanten. Så. Så nu er der kun tilbage at sige tak, fordi I så med. Og tommel op. Det er nemmere. Til mine videoer. Og abonner. Og kom tilbage. Og se, hvad jeg ellers finder på at dele med jer. Tak for nu. Hej hej.